Hej og velkommen til God Musik Let at Spille nummer 6. Du har klikket dig ind på OMG Guitar nummer 1. Den vil jeg lige vise dig, hvordan den skal spilles. Se, der er 2 greb i OMG Guitar 1. Og det er på de 2 tyndeste strenge. Så derfor har jeg faktisk valgt at lige sætte sådan en Boysen-klemme på her. Og den kan du se på side 91, hvordan man laver. Men det er altså sådan en lille klemme med noget tape på, så velcro-tape, som gør, at jeg kan sådan set komme til at ramme forkert på strengene hernede med min højre hånd, og så stadigvæk kun høre tonerne for dem, jeg skal bruge. Det er super smart, og det er et godt trick. Se, den her fungerer på den måde, at det første greb, det hedder 3-3 på de 2 tyndeste strenge. Det vil sige, at man bruger bånd nummer 3, 1, 2, 3, og så sætter jeg min ringefinger på den tyndeste streng, og den næste streng, der sætter jeg min lange finger på. Og det næste greb, jeg skal spille, der skal jeg nemlig bruge min pegefinger. Så den snyder jeg allerede lidt og sætter ned i andet bånd her. Så nu har jeg faktisk 3 fingre på. Kan du se det? Super. Så greb, der hedder 3-3, det ser sådan her ud. Og grebet, der hedder 2-3, det ser sådan her ud. Og skiftet mellem 3-3 og 2-3, det ser sådan her ud. Prøv at se, hvor lidt jeg faktisk bevæger mine fingre. Og nu vil jeg lige spille det for dig, hvordan det lyder i sangen. Okay. Rigtig god fornøjelse.